godt komme. Jumbalot. Kan du fortælle, hvad det er, Nis? En Jumbalot, det er et stort familiested her i Sønderjylland, hvor der er en masse aktiviteter stillet til rådighed. Trampoliner, svævebane, minigolf, fodboldgolf, spillermaskiner, massagestole, karaokebar, alt muligt. Og så er det meningen, at man kommer ud som enten klassefest, familieture, afslutninger, ting og sager, og så bruger man sig selv fysisk i de forskellige aktiviteter og det hele. Det er her. Nu siger du det i Sønderjylland, men hvor er det henne i Sønderjylland, det her? Jamen, det ligger i Nørre Hostrup, lige uden for Rødekro, tæt på Aabenraa. Altså lidt nord for Rødekro? Ja, lidt nord for Rødekro, ja. Jeg synes ikke sådan i daglig tale, sådan man hører så meget om det her. Det er faktisk derfor, vi er taget herude, fordi det er jo oprindeligt SI-center, ikke? Det de kalder SI-center. Jo, det er rigtigt. Og min baggrund for det her, det er egentlig, at jeg har været med i noget lignende op i Herning, noget det her Baboon City. Det er et stort lejeland deroppe. Og så havde vi egentlig et ønske om at starte selv, og så søgte vi efter nogle lokaler her i Sønderjylland. Og der kom det her så op, SI-centret, at det var til salg. Det var Vingsted-centret, som havde det, og de ønskede at sælge det, fordi de skulle gå ind i DGI-husene i Herning og i København. Og det var egentlig bare faciliteter til lejeland, vi søgte, men de havde jo et flot sted med kurser og hotelvirksomhed og et rigtig godt køkken med gode mad og det hele, så det valgte vi at fortsætte med. Ja, for det skulle jeg lige til at sige, det er jo hotel- og konferencecenter også, ikke? Jo, lige nøjagtigt. Vi har faktisk begge dele. Vi her så NH Hotel og Konference nu her for Nørre Hostrup Hotel og Konference. Og så vi kører egentlig 2 forretninger på samme matrikel. Så både konferencecentret, men også lejelandet. Og de 2 har egentlig god effekt af hinanden. Fordi at mad og sådan noget til for eksempel selskab eller børnefødselsdag over i lejedelen, jamen det kan man bestille i hoteldelen, og så sætter vi det op derover. Omvendt kan folk, der er på kurser eller mangler nogle aktiviteter til deres konferencer, jamen så har vi noget af det her Jumbalot Games, eller vores karaoke bar, som de kan låne over for lejedelen. Så det hænger rigtig godt sammen, de 2 dele. Nis, vi var lige rundt her og kigge på de faciliteter. Det er jo utrolig stort lejeland, kan man sige, både for børn, men så sandelig også for voksne og nogen. Det er spillermaskiner og det hele derinde, kunne vi se. Ja. Og du er faktisk ved at udvide allerede nu. Hvor mange har du haft her i sommerens løb af gæster cirka? Jamen, vi er startet her den 22. juni, var vores officielle startdato. Og den dag kom der 2 gæster, så vi tænkte, hold da op, det skal nok blive godt. Men vi har faktisk haft 8.000 gæster indtil nu, så det er udmærket. Det er det bestemt. Vi er bare ikke ret kendt endnu, og det skal vi ud og have gjort noget ved. Vi er ved at udvide, vi er ved at bygge en ny hal, som du spurgte til. Og den er klar til efterårsferien, altså uge 42. Og så har vi jo samlet omkring 5.000 kvadratmeter indendørs, og så har vi jo 10.000 kvadratmeter udendørs aktiviteter. Så det er nok at give sig til. Indendørs i den nye hal, jamen der kommer det blandt andet nogle store trampoliner, som er bygget helt ned i gulvet, og hvor man springer ud i en stor grav, og det bliver nogle forskellige boldaktiviteter og ting og sager derinde, og spillemaskiner bliver derinde, og vi har fået et rapport ovenpå, hvor vi er indrettet til de her Jumbalot Games. Jumbalot Games, det er sådan en tilkøbsaktivitet, mest beregnet til polterabend og firma-events, klassefester, hvad man er ude til, men det er sådan en voksenaktivitet. Nogle af tingene kan jeg nævne, at der har vi blandt andet et kæmpe bordfodboldspil, hvor man selv er bordfodboldspillerne, så man er spændt fast i den. Man har noget elastikløb, man har noget sumobrydning, man har noget gladiatorbane, men man har også nogle tekniske discipliner, altså dart, sømslåning, noget bordkørling og noget vi her El Sapo. Så det kan være med alle sammen på forskellige niveauer. Det er en rigtig sjov aktivitet. Da vi så den der, altså den store grav derinde, hvor det skal være trampolin, ser du, ja. Så tænker man, jamen er det ikke halvfarligt, det der kommer til at foregå her? Ej, det er sikkert det hele, og alt hvad vi har, det bliver godkendt af noget af det her Force Technology. Så vi har ikke noget stående ude, som ikke er godkendt af dem.
De var ude, inden vi skulle i gang, og sagde, at den der hoppeborg må ikke stå der, for den skal lige flyttes 30 cm, for det så er faldunderlaget i orden og så videre. Og de tjekker lufttryk og ting og sager, så de er meget omhyggelige med at gennemgå tingene. Og det bliver de nye aktiviteter, de bliver også tjekket helt igennem, inden vi tager dem i brug. Og så får vi simpelthen en stor rapport på det, som enten de kan se, eller politiet kan se, hvis de ønsker at se det. Hvis der nu skulle ske nogle ulykker alligevel, ikke også? Jeg må nok sige, at jeg blev meget, meget overrasket, at der var alle de aktiviteter herude, og hvad det også udvider med nu. Ja. Er det rigtigt forstået, at man faktisk, en familie kan komme, og både børnene, men også de voksne kan lege med på et eller andet niveau? Ja, bestemt. Det er det, der er meningen. Ja. Altså, vi vil jo helst have de voksne, de leger med børn, og de kan også lege med hinanden. Og når de først kommer i gang, så er det en masse aktiviteter. Vi har haft blandt andet en efterskole herude, som det er jo 9. og 10. klasse, og de kommer også ud, og de kigger og lige ned døren til at starte med, det er vi for sig til det her, men det gik 2 minutter, så var de i gang over det hele. På rodeo-tyr, i klatretårnet og ned af vores rutsjebane og udenfor, overalt. Det er vel også sundt jo, altså den fysiske aktivitet er jo sund, og det er jo ikke kun den fysiske, det er også den psykiske del af hjernen, der kan udvikles her, ikke? Helt sikkert. Altså, jeg må indrømme, at ideen stammer jo fra min lillebror Allan, som jeg var uddannet idrætslærer, og han observerede, når han underviste de her børn i idræt, det, at jamen, når de havde de traditionelle idrætsgrene, fodbold, håndbold, badminton og sådan noget, så var det de sædvanlige 3-4 stykker, som synes, ja, det var dejligt det her. Men resten, de var ikke så glade for det. Men op til højtider, til jul og sådan noget, man siger, jamen, i dag er det fri leg, I slæber alt frem, hvad vi har udstyr, så var alle med på det niveau, de nu kunne være med, ikke også? Og det er egentlig det samme princip her. Så vi har ikke nogen skal vi sige, aktiviteter, hvor man står en halv time i kø, og så bliver man transporteret rundt i 45 sekunder, og så går man videre til næste kø, og så igen samme procedure om igen. Så det sus og det, man skaber herude, det skaber man selv ved at bruge sig selv. Det er helt sikkert. Det er jo også en kæmpe fordel for kommunen og Vrå Kommune, at man har sådan nogle aktiviteter i en kommune. Nu hørte vi, at Sommerland Syd desværre var ved at lukke derude. Det så i hvert fald ikke godt ud lige for tiden, men der er det jo også dejligt at opleve, at der er nogle aktiviteter, der ser ud til at udvikle sig positivt. Ja, altså vi prøver jo også at sige, at vi er ikke sådan decideret sæsonaktivitet, som de forskellige sommerlande nu er. Vi er åbent hele året rundt. Vi er så kun åbent fredag, lørdag og søndag, men så åbent også i skoleferierne alle dage. Og vi siger, at vi er et alternativ til biografer, til bowlinghaller, til svømmehaller. Det er egentlig, og det er der, vi ligger niveaumæssigt også. Altså prisen er 95 kroner for en person, og så er det fri leg over det hele. Alt er gratis derinde. Og man kan selv tage sin mad og drikke med. Så mange kommer også med deres madkurv, og så siger de, at det er en familieudflugt i dag, og så bruger vi 4-5 timer herude. Er der kantine også, så der er mulighed for at købe forskellige ting? Ja, vi har en kantine, hvor vi får noget mad over fra vores køkken i konferencedelen, og hvor vi også selv laver lidt pølser, pomfritter, og man kan købe lidt slåsejs og sodavand og en fagøl, hvis det er det, man ønsker. Ikke? Står og tænker på, at som du selv lige var lidt inde på, at når man laver idræt i skolen, så er det ikke alle, der er helt 100% med. Her der er det lidt for enhver, kan man sige, ikke? Og det kunne måske udvikle sig til daginstitutioner og så videre og skoler, at der var flere af dem, der mødte op, når man først opdagede, hvor positivt det er. Ja, helt sikkert. Altså, vi har haft fat i en del institutioner allerede, som har været her et par gange. Og ved dem, der kører vi jo så, at der er det institutionen, altså børnene, der betaler, og så er pædagogerne, de er så gratis, for de er jo på arbejde, og de passer børnene på det tidspunkt der. Og det er nogle af fritidsklubberne, som har været en del gange allerede, og de nyder det også, og synes virkelig, det er sjovt.
Hvor kammerfolk Lasse og Dennis, jeg tror også, de blev lidt bidt af det, og de vil så tage her rundt bagefter og lave nogle billeder af de forskellige aktiviteter, så man kan opleve, hvad er det i grunden, det går ud på. Mange tror måske, nu står vi udendørs, at det kun er primært udendørs aktiviteter, fordi der kan man ikke rigtig lave noget måske om vinteren, men så er det, at de bygger det kæmpe store den nye hal derinde, og det står færdigt i uge 42, siger du. Ja, det er rigtigt. Uge 42 er egentlig lidt vigtigt for os, for det er efterårsferien. Og på det tidspunkt, der er de fleste, skal vi kalde andre tilbud, altså sommerland og sådan noget, der har de jo lukket ned for sæsonen, ikke også? Så uge 42 og i efterårsferien og uge 7 vinterferien var i hvert fald i Herning vores allerstørste uger. Fordi at der var ikke så mange forskellige steder at tage hen, ikke også? Ja, men hvad får et menneske til som dig at starte sådan noget her? Det er jo en chance, du tager med de store investeringer, er det ikke det? Jo, bestemt, og det er også svært nok at slå hjem til regningerne og sådan noget. Og tingene bliver jo altid dyrere, end man lige har regnet med, de bliver, ikke også? Så nogle kommer jeg også til at vente lidt med at betale det, og det som man selvfølgelig altid ked af, men det kommer til at blive godt. Det gør det. Men nu siger du har det fra der, hvor du har været i Herning tidligere. Men det må alligevel være et eller andet, der gør, at det rykker i dig, når du snakker om lejeland. Jamen altså, jeg har egentlig mest af mit liv beskæftiget mig med mennesker og børn og sport og ting på alle niveauer. Jeg har været hallinspektør i 5 år i Kjelleruphallen, der hvor vi bor. Ja. Vi har haft eget motionscenter, og så har jeg været med 5 år oppe i Baboon City i Lejland deroppe. Og jeg er egentlig rigtig, rigtig glad for den her kundekontakt og de mennesker, at have med mennesker at gøre på den måde. Er du fra Kjellerup? Jeg er egentlig oprindelig her fra Sønderjylland, ja. Og vi har så boet op i Midtjylland de sidste 25 år. Så nu kommer vi sådan lidt hjem igen, kan man så sige, ikke også? Du har måske familie hernede? Ja, det har jeg. Og lige nærheden faktisk, så de er tæt på nu. Tak fordi vi måtte besøge jer, og held og lykke fremover med det. Tak skal du have. Det var godt. Vi kom der bredt rundt over det hele.